Hvad laver du til hverdag? Du læser bare en fucking bog lige her, mand. Han læser. Nå, men jeg har altid prøvet, at man kommer til en eller anden bryllup, man bliver sat ved siden af en eller anden, så røvkedelig en, ikke? Ja, jeg er jo tandtekniker, og det er jo enormt interessant, fordi hernede i G4, det er rent, hvis du får lavet en krone, så man sidder bare og siger. Havde der bare været et mærke med et par gibisser der, eller et eller andet, ikke? Så kunne jeg kræfte med at sætte mig ned med hende der, mand. Hvad laver du til hverdag? Inspektør? Det skulle jo bare være at sætte nøgler eller et eller andet, skal der ikke det? Eller, hvad fanden laver man, når man er inspektør? I et ejendomsselskab? Når rengøren siger, en fucking kost, eller et eller andet, ikke? Der kan man fandme se, det er ham, du. Kosten og nøglerne, det er ham. Du er faktisk bedelt, det er det, du siger, er det ikke det? Det er det. Jeg tager på. Men det var fandme hold kæft, det styrker selvtiden med alle de der mærker, ikke? Og alle kunne få dem, det var lige meget. Kom bare hen. Jeg har lavet bål. Ej, hvor er det flot, Uffe. Kan du tage et lille bålmærke der? Tak, tak. Jeg har gået 10 kilometer uden at snuble. Ej, hvor er det flot, Uffe. Du skal have sådan et snublemærke. Ej, hvor fint. Jeg har ikke skidt i buksen i dag. Ej, du skal få en mærke, Uffe, ikke? Altså, kæft, en flok retarderede mennesker, der render rundt derhen til det Spider-Man. Jamen, prøv at høre, det er jo pisse smart. Det er da pisse smart med de der mærker. Jeg synes, at alle skulle have mærker på, så det må man god til. Det er da pisse smart. Kunne man stå i byen og danse lidt der, ikke? Ind ad døren kommer en dejlig dame, ikke? Hun har, lad os sige, sulpikmærke på eller et eller andet, for eksempel, ikke? Det kunne sgu godt ske, ikke? Så kunne man sgu lige tænke. Hende skal jeg da snakke med. Kunne man gå hen og sige... Halløj. Du sutter pik, kan jeg se. Ja, det gør jeg faktisk tal. Er du træt i kæberne? Så giver jeg en lille fad. Kan du komme her? Lille fad. Og læberne, de skulle kraft, de skulle også have mærker på, skulle lige så sige, mand. Det kunne bare være sådan to fingre en tunge, du. Jo, det skulle de fandme have, du. Det kan de kraftedeme ikke være bekendt, mand. Står man der, ikke? I baren, ikke? For de vil jo gerne drikke på ens regning. Det vil de gerne, ikke? Men de vil ikke røbe i pikke, mand. Nej, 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 nej. Tak for Bacardi. Hej, hej, hej. For det fejl, mand. Vil du nu se mobbe som spejder? Nej? Okay. Men der er ikke nogen grund til at mobbe spejder, fordi de har fandme regnet ud med de mærker der. Jeg kan da huske, da jeg gik i skole, der mobbede man alle drenge, der gik til ridning. Bare sådan helt automatisk. Men det skulle man heller ikke gøre, fordi dem, der går til ridning, de der drenge der, de har fandme også regnet ud. Hvad er det, der er til ridning? Der er nemlig damer. Hvor jeg optrådte i Herning for noget tid siden, ikke? Jeg spurgte samme spørgsmål, da jeg siger, en hest! Det er kræftet mig rigtigt. Og det er jo ikke forkert. Så det er svært at sige noget til jer, men alligevel, det var ikke lige det, jeg søgte. For den havde de fleste regnet ud, jo. Rettede mig også på et tidspunkt og sagde, det hedder ikke en kniv, det hedder en dolk. Tak for det. For joken holder jo kraftedeme ikke, hvis du siger kniv, mand. Men der er nemlig damer. Hvad er der mere? Der er en pisk. Og så er der kraft noget med nogle lange støvler. Der er helt lort fra starten. Og de der tøsser, det er ikke sarte piger, vi snakker her. De murer kraftedeme selv ud efter den der krikke der. Du kan få dem til hvad som helst, ikke? Og de der drenge, man, det startede som 4-årige, så de var simpelthen så gode til at snakke med de der tøsser, da de var teenager. Det kunne jeg ikke finde ud af, da jeg var 17 år. Hvis jeg skulle snakke med en pige, jeg synes, det var sødt, gik jeg ind til hende. Så lossede jeg. Du er sød, gik jeg. Og der, hvor jeg gik i byen, der var virkelig mange tøsser.
Men der er også mange drenge, så de kunne vælge. Det kan de altså ikke til ridestævne i Skjern, skulle jeg hilse at sige. Hvor der er 20 piger og 2 drenge. Der er altså nogen, der får noget fisse der, du. Fordi de der piger, de er jo snedige, de kører jo kraftigt med hold. De holder møder. Så siger jeg, ja, vi bliver lige nødt til at snakke om det her. For det er kun 2 drenge, vi har 20 piger, vi skal jo knippe dem alle sammen. Hvad gør vi? Helt ærligt, okay. Nogle forslag? Jeg har et godt, okay. Vi tager dem bare i hold. Okay, hvem skal starte? Er nogen, der kan sutte den op og slappe? Er der det? Er det Mette? Kan du det, Mette? Godt. Mette starter, det synes jeg. Nogen, der sluger. Er det Grete? Godt. Så er det Grete slutter. Så kører vi kraftedeme. Kom her. Der tror jeg altså, Jesper er mig rimelig glad med at stå og mobbe om mandag morgen i skolen, ikke? Jesper, luk dig hest. Jesper, luk dig hest. Ja, og Pikkemand lugter noget andet, lille Uffe. Hvad har du lavet i weekenden? Spejderdreng. I dag, der mobber man jo bare folk, der går til rollespil. Hvilket jeg synes er fuldt fortjent. Hvad fanden laver de? Nu må de kraftedeme til at stoppe med det der, mand. Hvorfor skal de klædes ud, mand? I gang, det var bare skyde, røve soldater. Hvad er problemet? Du er fanget, skyde. Jeg er simpelthen på, at det er fint at gå til rollespil. Det skal jeg da ikke bestemme. Men kan de ikke bare helt ærligt starte med at klæde om ude i den der skov? I stedet for at gøre det hjemmefra? Eller så må de skulle tage en taxa eller et eller andet. Men jeg gider bare ikke sidde i et tog, og ind kommer kraften med en voksen mand på 40 år, forklædt som år. Med Stanley Jolsvær og papører og hele balladen, mand. Jeg er orken Elrond. På gennemrejser til det glemte land. Det hedder Uffe Holm, men jeg skal til hunde. Hvis du ikke sætter ned, så knalder der sådan en på bæret, mand. Bunderøv, mand. Hvor kæft, var der bare kommet mange nye ting. Nu er der kommet armecaféer. Har I set dem? Hold kæft, hvor er det fedt, du. Så ser jeg bare 30 kvinder af mig. Jeg kommer, og der er sgu en del. Det gør jeg da. Men det er fandme mærkeligt, at lige pludselig er sådan blevet skilt. Altså, hvad fanden? Altså, det mest naturlige i verden, det skulle da amme. Herregud. Det kan da ikke være en mand, der ligesom har siddet og sagt, hallo, jeg sidder og spiser, og du ammer gerne ud. Få din egen café. For så skulle man da lige ryste ham en gang, skulle jeg så sige. Hvad laver du? Prøv at høre her, der er kød på tallerkenen og bare kander. Er du på polterappen, eller hvad fanden brokker du derovre her, mand? Hold dog kæft, mand. Og hvis man gerne vil have en kvinde, der sidder og ammer, og hun skal gå, du vil jo ikke engang snakke med hende. Bare kig på hende. Gå hen til hende, mens man halter lidt, måske. Så skrider hun stille og roligt. Svær er det ikke?